Det er så fedt at se det der med, at studerendes løsninger, de har udviklet i løbet af et semesters kursus, det rent faktisk kan ændre noget i forhold til, hvordan man, hvad ved jeg, gør operationsstuer rene eller påvirker overgreb i nattelivet. Vi tænker faktisk ikke altid særlig meget over, hvordan vi agerer i trafikken. Så hvis vi skal bryde de her faste vaner, så kræver det nogle gange reminders. Vi arbejder med Rådet for Sikker Trafik, hvor vi skal skabe en større forudsigelighed blandt cyklister. Der har vi været ude og teste en hel masse plakater, som vi har designet med et slogan, som skal få cyklister til at ændre deres automatiserede adfærd på cykelstien, så de bliver mere forudsigelige. Det, som vi i Rådet for Sikker Trafik får ud af arbejde med de studerende, det er, at vi får genereret en masse nye indsigter, vi får en masse ny viden fra de studerende. Og derudover så har de studerende også givet os nogle bud på, jamen, hvordan kan vi løse det her problem, hvordan kan vi få cyklister til at være mere forudsigelige i trafikken. Sociologistuderende kommer rigtig meget ud af huset og laver rigtig mange undersøgelser og snakker med rigtig mange mennesker, men det de får ud af den her, det er, at de møder nogen, der har en konkret case, som de har rigtig vanskeligt ved at løse selv, og de så går ud og viser, at de kan lave en løsning, og i nogle gange, så bliver den løsning faktisk også implementeret. Det er super fedt at arbejde med en case-stiller, fordi at man får et ansvar for, at man skal lave en løsning, der kan komme ud og leve i den virkelige verden. Og man har et ansvar for, at den her løsning bliver super god, og at de kan bruge den til noget, og den kommer til at have en effekt på den målgruppe, som man sætter ind overfor. Vi vil helt sikkert deltage i det her kursus en anden gang, fordi det har bare givet os virkelig, virkelig god viden og nogle nye input til, hvordan vi kan løse nogle af de store problemer, som vi har i trafikken.